Så der kommer vi op for kaoset i den beskidte athenske undergrund. Op på de travle athenske gader, der netop var blevet skyllet rene af septemberregnen. Frem tittede nu solen og fordampede vandpytterne, dråberne og regnen fra gaderne, mens vi begyndte vores rejse mod Akropolis. Akropolis, som lå der på toppen midt i Athen, som en perle, der tiltrækker tusindvis, millioner af turister hvert år. Vi befandt os i køen og kunne blot skimte op mod toppen af Akropolis. Det sidrede, og spændingen var tårnhøj. På den yderst korte, men brutale stigning, ja nærmest ude for kategori, begynder solen at titte frem, og den er meget brutal. Sveden pibler frem på min bare pande, og sveden drisler ned af min ryg. Det var her, vi første gang begyndte at kunne mærke suset. Blandt de tusinder af turister var der en summen, en lyd, en forstyrrelse i øret. Det gik først op for os, da vi kom op på toppen, hvad det var. Det var historiens vingesus. Trykket fra tusinder af år, tusinder, millioner af mennesker, der hvilede på vores skuldre. Man føler sig så lille, så ubetydelig, når man står der og kigger på et monument, et symbol på oldtidens, antikkens magt og pomp og pragt. Det var virkelig en oplevelse.